Kovalent binding, det er en kemisk forbindelse, der består af to ikke-metaller. Og kovalent bindinger er, når to atomer deler et elektronpar. Og når man skal navngive kemiske forbindelser, så er der lige nogle regler, man skal vide. Og det første er når man bruger de her forsatser, som man kan se her, til at fortælle, hvor mange atomer der er af hver grundstof. Og når der kun er et atom, så plejer man ikke at sige mono. Der er dog en lille undtagelse, som er carbomonoxid. Og så når man skal skrive stoffets kemiske formel, så skal de grundstoffer stå i den her rækkefølge. Det vil sige for eksempel carbondioxid, så det hedder CO2, og det hedder ikke O2C, fordi C står først her til venstre, og den her står helt til højre. Og det sidste regel er, at så skal der altid tilføjes en endelse ID, med mindre at det er det er to af den samme grundstof. For eksempel når der er to H-atomer, så hedder det dihydrogen og ikke dihydroxid. Så er vi kommet til den del af de polære og ikke polære. Den her er ikke polær. Hvad vil det sige? Det vil sige, at de to atomer, de deler lige meget deres elektroner. Det vil sige, at de har begge de to elektroner, og de er glade for den. Og en polær binding, det er sådan, at klor har en tendens til at tiltrække meget elektroner, så det vil sige, at de elektroner ligger mere over til klor, og ikke så meget til hydrogen. Hydrogen ligger lidt mere alene, og det gør, fordi at klor har en stor elektronegativitet. Hvad vil det sige? Elektronegativitet, det angiver de forskellige atomers tendens til at trække fælles elektroner til sig, og sådan. Det vil sige, at jo større elektronegativitet, så tiltrækkes der mere til den atom. Ja. Her kan vi lige hurtigt se deres elektronegativitet, hvor høje de er. Og det er jo ikke det, der afgør, om det er en polær eller ikke polær. Det, der afgør, er negativitetsforskel på de to forskellige grundstoffer. Så hvis det ligger mellem 0 og 0,1, så er den faktisk ikke polær, eller som svag polær. Den er ikke polær. Og hvis den ligger mellem 0,5 og 2, så den er polær, eller som står her, stærk polær. Og hvis den er 2,0 eller over, så er det ionisk. Det vil sige, at i stedet for at de stadig deler det, men tilsætter sig mere til nitrogen, så vil det sige, at der er en, der får elektronen, hvor den anden ikke har den mere.